Bjarke, han var jo en af de få, som faktisk kiksede i den indledende runde. Men var så hurtig, at han fik lov til at gå videre. Og så i semifinalen, så gik han altså hele vejen. Og det var han glad for. Ja, det var noget, at han klarede semifinalebanen, gav ham et ordentligt boost på selvtillid. Og det rækker også så langt. Imponerende styrke her på magneten, ser vi, hvor han virkelig holder fast, selvom der er det her lille bump. Og han har faktisk, sagde han til os, overvejet at tage den uden hænder, men det har han altså ombestemt sig for. Ja. Indtil videre har det været rigtig overbevisende. Ja, det er sikkert. Og så kommer de her, den her roterende bro, som der er flere af vores deltagere, der har problemer med. Ja. Bjarke, det er sikkert. Og videre, straks videre. Uha. Han kommer til at hoppe op meget, meget tidligt på det her træ, der sidder. Men indtil videre, så har det ikke vist sig at være noget problem. Kan du se nogen problemer der, Kira? Overhovedet ikke. Nej, vel? Og ligesom i semifinalen har vi også kortet tilløbet af her til muren. Nu bliver det spændende. Og der er han oppe. Sådan, Bjarke. Så godt ud. Og her er det kaoskæderne. Prøv at se de muskelpille. Galt, der bliver arbejdet. Ja, det er jo egentlig... Det er virkelig, virkelig sikkert. Ja. Jeg synes, det er fedt, at han har taget trøjen af, så vi virkelig kan se hver en muskel, der arbejder her. Ja. Og så er man også en lille smule misundelig, ikke? Du kan i hvert fald. Lidt over 6 meter op. Ja. Og der skal han altså bare clean så godt fast og arbejde sig opad. Det gør han altså også i en imponerende fart. Ja, det er rigtigt. Lad os se, om han ikke gør det hele vejen. Der kan han ane publikum oppe fra toppen af tårnet, så skal han bare op og